Nå, ham der har vi da også set før. Ja. Nå, har telefonnummer, ikke? Det er ikke helt klart. Det er ikke helt klart. Lige et øjeblik. Han har da også været der før besøg. Okay, lige bringe en ble op til den ældre herre heroppe. Han er ved at tisse i bukserne. Jeg skal lige have... Det er ikke alderen, det er noget med lyset. Nej, det er nogen størrelse, der gør. Ellers kan man ikke se den jo, vel? Man kan ikke få øje på den, vel? Nå, ja. Er det klart? Vi har alt, hvad der skal være, vi har alt, hvad der skal til. Vi har små og store bryster, du kan købe, hvad du vil. Og hvad så? Jeg bløder lidt, og min hud, den er så glat. Du får et par 100 kroner, jeg kan få en dejlig dag. Du får kaffe, når du kommer. Du får bad, når du skal hjem. Er det vinter eller sommer, står vor dør for dig på klem. Foretrækker du det franske? Eller svenske, så se til, kan du bedre lide det danske, vi med dig det gør vil. Bare kom til Anders hus, sig, vi vil give dig varme, og dit liv det får kulør. Bare kom til Anders hus, sig, vi har kommet med dine ønsker, vi har prøvet alting før. Jeg er dejligt glat barberet. Jeg er så glad. Jeg har lige vaskehår, og så har vi også begge nogle meget kønne lår. Og kom til Anders hus, sig, vor forretning, den kan ingen fra os tage. Altså, det er ikke et problem med at søge, men måske et lille problem med at læse. Men jeg tænker bare egentlig, tænk hvis jeg havde samlet alle de penge, jeg havde haft ved at ligge sådan, så havde jeg haft et lille filmområde. Nej du, hvis jeg havde samlet alle de sten, jeg havde været nær i dag, så var der nok til en dæmning. Du kan blive dejlig solbrun, selvom det er januar. Foretrækker du en vandseng, sådan en vi også har. Har du helt specielle ønsker, så sig bare det til os. Du skal blot betale prisen, for vi giver sgu ej på klods. Vores telefon, den svarer dig jo både nat og dag. Alt vil vi jo gøre for dig, så du føler velbehag. Se min mave, og min hud er fin og sart, så når det er dig belejligt, kom så her og få det rart. Bare kom til Anders hus, og en drink til, vi vil dig forkæle, og en drink til dig forklare. Bare kom til Anders hus, alt er vi parat til, og vi viser, hvad vi har. Er du bedst i slanke piger, er det mig, du kommer til. Alle herres blodtryk stiger, når de ser mig helt klædt af. Bare kom til Anders hus, vor forretning, den kan ingen fra os tage. Ja, da, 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 da. Telefonnummerne ligger lige her bagved. Kan det jo hovedet? Der lå inde i et graver. Det var ikke en kæft. Altså,